Ja, jeg skal sige pænt velkommen til dette åbne samråd med justitsministeren om mulighederne for at forpligte medier som Facebook til for eksempel at følge medieansvarsloven, og der er henvist til de samrådsspørgsmål, der er stillet til ministeren på det grundlag. Så jeg siger pænt velkommen til dette åbne samråd i Kulturudvalget. Og det er Mogens Jensen, som har stillet ministeren spørgsmål, har bedt ministeren om at komme i samråd. Og Mogens Jensen skal også have lejlighed til at begrunde sit indkaldelse. Værsgo til Mogens Jensen. Ja, tak for det, og tak til ministeren for at møde op på sådan en regnvejrsvåd morgen. Men så er der jo ikke noget bedre at beskæftige sig med, end at sidde her og tale om dagens emne. Nemlig, hvad vi kan gøre ved det, som jeg tror rigtig mange opfatter som et problem, nemlig at man på Facebook ser et forrådet sprog, øget spredning af falske nyheder, visning af selvmord, voldsporno og andre ting, som vi jo ellers ikke ser i andre medier, fordi de er politisk reguleret, eller der i hvert fald er en regulering af medierne, men vi ser det på Facebook. Det er jo en problemstilling, som diskuteres i mange lande. I Tyskland har der været en stor politisk diskussion om det, hvor man dernede blandt politikere blandt andet har foreslået, hvorvidt det skulle være muligt at give Facebook bøder, hvis det er sådan, at de ikke sørger for at fjerne falske nyheder, når det bliver konstateret, at de er på nettet. Senest har den britiske premierminister i forbindelse med den engelske valgkamp været ude og kommentere på det og sagt, at hun også mener, at det er meget, meget bekymrende, og taler om, at man skal regulere Facebook på en sådan måde, at man blandt andet skal være muligt at få fjernet materiale om ens person, som ligger forud for, at man var 18 år. Og sådan kunne jeg sådan set blive ved. Og grund til, at jeg har kaldt ind til det her samråd, er jo fordi, at jeg nu i to skriftlige spørgsmål har forsøgt at få justitsministerens holdning til, eller justitsministeriets overvejelser om, hvad søren kan vi gøre i den her sag, enten inden for dansk lovgivningsrammer eller inden for EU-lovgivningsrammer. Og jeg må sige, at de svar, jeg har fået på skrift, simpelthen har undret mig. Og fordi jeg har spurgt både den 10. januar i år, hvor jeg spørger ind til, og jeg beder ministeren om at redegøre for, hvilke lovgivningsmæssige muligheder i Danmark eller EU, der er for at forpligte medier som Facebook til for eksempel at følge medieansvarsloven og eller forpligte dem til at overvåge og fjerne falske historier eller straffe dem for ikke aktivt at fjerne de her. Og så får jeg svaret. Ja, der er for tiden meget en omtale af spredningen af falske nyheder og betydningen af for den demokratiske debat. Justitsministeriet følger derfor udviklingen på området. Ministeriet vil i den forbindelse blandt indhente nærmere oplysninger om de overvejelser, der er gjort i Tyskland om spørgsmålet. Men altså intet omkring ministerens egne overvejelser eller ministeriets egne overvejelser, så tænker jeg, at det kan da ikke være rigtigt, at man ikke får at vide. Altså man må jo have nogle jurister siddende i Justitsministeriet, der endelig kan sige, at inden for dansk lovgivning har vi enten ingen muligheder for at gøre noget, som det ser ud i øjeblikket, eller vi har mulighed for at gøre sådan og sådan, og det samme inden for EU-lovgivningen. Så nu spørger jeg så igen ministeren den 22. februar, som opfølging på det spørgsmål, jeg havde stillet, så beder jeg ministeren om at komme med konkrete forslag, der inden for dansk lovgivning og EU-lovgivning kan forpligte medier, som for eksempel Facebook, til at følge medieansvarsloven, forpligtige medier, som for eksempel Facebook, til at overvåge og fjerne falske historier, og som det tredje, sanktionere medier, som for eksempel Facebook, for ikke at fjerne falske historier. Og så får jeg den samme smøre en gang til. Jeg undskyld, jeg siger det, fordi jeg forstår simpelthen ikke, at der ikke kan svares mere konkret på spørgsmålet. Igen, det giver anledning til en række vanskelige principielle overvejelser, og man følger udviklingen på området. Så nu håber jeg, at vi med det her samråd måske kan få nogle flere svar fra justitsministeren i forhold til, hvordan regeringen ser på den her problemstilling,
Synes man, at det er alvorligt, at der via Facebook spredes falske nyheder? Er det et problem for vores demokrati? Er det et problem for i forhold til forråelse af vores samfund, at du kan sprede alle typer af meget, meget voldsomme scener via Facebook? Jeg har nævnt selvmordsforsøg, voldsporno. Eller er det bare noget, regeringen mener, at det er der nogen andre, der må tage sig af? Fordi sådan lyder det sådan lidt, når man læser svarene her. Så det her er fra min og Socialdemokratiets side et forsøg på at få en dialog med regeringen om, hvad søren kan vi gøre? Og hvis ikke vi kan gøre noget alene her i Danmark, kan vi så gøre noget sammen landene i EU? Så det er udgangspunktet for samrådet. Tak for det, Mogens Jensen. Og så giver jeg ordet til justitsministeren for besvarelse af spørgsmål. Tak for det, og tak for spørgsmålet og muligheden for at tage et meget vigtigt emne op. Og spørgeren jo selv været inde på, at der er stillet to udvalgsspørgsmål tidligere. Jeg kan dog se i svaret, at der var to linjer, der ikke blev læst op. Justitsministeriet har ikke på nuværende tidspunkt udviklet modeller for, hvordan eventuel lovregulering af området kan udformes. Det kan man sige er et utilfredsstillende svar, men det er dog et svar. Men nu vil jeg prøve at komme lidt nærmere ind på det her. Vi befinder os jo i en digital virkelighed, og de sociale medier, de betyder jo, at enhver borger har fået sin stemme i den offentlige debat, og det synes jeg er en grundlæggende rigtig god ting. De sociale medier betyder også, at man ikke længere er nødt til at skulle igennem et nåleøje af en avisredaktør, der skal sidde og udvælge de læserbreve, som man nu synes passer ind i avisen. Og vi politikere har også fået en enestående mulighed for på en helt ny måde at møde vores vælgere og forklare vores politik. Og i den forbindelse vil jeg godt benytte lejligheden til at sige, at det selvfølgelig også efter min opfattelse vil gøre en rigtig stor forskel, hvis vi politikere, os alle sammen, og også andre debattører i den offentlige debat, selvfølgelig også sørger for at tænke os godt om, før vi og vurderer historiens validitet, før vi selv ukritisk deler nyheder. Der har vi selvsagt et stort ansvar. Når det er sagt, så er jeg helt enig med spørgeren i, at vi har et problem, når falske nyheder bliver spredt. Og det er et problem for den demokratiske debat, at der deles nyheder, som ikke kan holde i virkeligheden. Det er et problem, også af grunde, jeg vil slet ikke prøve at nævne selvfølgelig, at der streames videoer af voldtægt, drab og selvmord. Tonen på nettet er et problem for vores lyst til at deltage i debatten og give vores mening til kende. Det er alt sammen problematisk og noget, jeg synes, vi bør se på med stor alvor. Spørgeren har så spurgt til, om det ikke er muligt at forpligte medier som for eksempel Facebook til at følge medieansvarsloven, eller forpligte dem til at overvåge og fjerne blandt andet falske nyheder og voldsindhold og straffe dem, hvis de ikke gør det. Medieansvarsloven, det er udtryk for ansvarsfordelingssystem. Her giver man jo en redaktør et særligt ansvar, som ikke gælder i andre sammenhænge. Grundlaget for ansvaret, det skal jo findes uden for loven, for eksempel i straffeloven, eller efter de almindelige regler om erstatningsansvar. Og spørgeren foreslår så, at medieansvarlighedsloven skal gælde for sociale medier. Men medieansvarslovens ansvarssystem er jo netop bygget på de egentlige nyhedsmediers organisation, altså herunder tilstedeværelsen af en redaktør, og ikke mindst, at der er foretaget en selvstændig bearbejdning af stoffet. Og jeg mener derfor ikke umiddelbart, at det vil være sådan en hensigtsmæssig vej at gå, blot at sige, jamen så ændrer vi medieansvarsloven, så omfatter den sociale medier. Blandt andet fordi sociale medier ikke i dag selv udpeger en redaktør, men også fordi de større sociale medier slet ikke har hovedsæde i Danmark. Jeg vil nu prøve at komme ind på nogle af de ting, der rent faktisk allerede bliver gjort for at komme den her type problemstillinger til livs. På europæisk plan, der er der allerede iværksat initiativer på baggrund af et samarbejde mellem medierne. Europakommissionen indgik den 1. juni 2016 en aftale med Facebook, Twitter, YouTube og Microsoft om et adfærdskodeks med retningslinjer for, hvordan udbredelsen af ulovlig hadefuld tale på internettet skal bekæmpes i Europa. Her forpligter IT-virksomhederne sig til at håndtere ulovlig hadefuld tale på internettet. De skal blandt andet uddanne deres medarbejdere.
at gennemgå anmeldelser om ulovlig hadefuld tale inden for 24 timer, og om nødvendigt fjerne eller blokere adgangen til indholdet. På det private plan, der har nogle medier selv udarbejdet politikker og retningslinjer, som deres brugere forpligter sig til at følge, og som giver mediet mulighed for at fjerne eller markere indhold, hvis det strider imod retningslinjerne. Den 26. april i år fremsatte regeringen et lovforslag, der blandt andet indeholder forslag til en ny bestemmelse i retsplejeloven om blokering af hjemmesider. Det forslag er nu vedtaget. Den foreslåede bestemmelse giver under nærmere betingelser adgang til at blokere en hjemmeside, hvis der er grund til at antage, at der fra den pågældende hjemmeside begås overtrædelse af straffelovens terrorbestemmelser eller straffelovens bestemmelser om trusler mod samt chikane og modudpegning af offentlige ansatte. Myndighederne kan allerede i dag beslaglægge danske hjemmesider. Det lovforslaget grundlæggende handler om på det punkt, det er at sikre, at myndighederne får en tilsvarende adgang til at skride ind over for hjemmesider, der er placeret i udlandet. Regeringen vil desuden nedsætte en ytringsfrihedskommission, som skal vurdere ytringsfrihedens rammer og generelle vilkår i Danmark. Nedsættelse af kommissionen sker som opfølgning på regeringsgrundlaget og den politiske aftale af 31. maj 2016 om initiativer rettet mod religiøse forkyndere med videre og med henblik på at kvalificere den løbende politiske offentlige debat om ytringsfrihed. Forløbet er der skrevet et kommissorium, og kommissionens sammensætning er vi ved at drøfte. Som det fremgår af kommissoriet, er en del af forklaringen på, at det er nødvendigt at nedsætte en ytringsfrihedskommission, at samfundet de senere år har været præget af udvikling på en række områder, som har betydning for ytringsfriheden. Blandt andet har udbredelsen af sociale medier medført, at den enkelte borger har fået en række nye muligheder for at ytre sig og for at modtage informationer. Sociale medier giver således borgerne mulighed for at dele ufiltrerede meningstilkendegivelser, der kan være afsendt med kort reaktionstid i en meget bred kreds af personer. Samtidig kan der rejses spørgsmål om betydning af såkaldte fake news, hvor falske nyheder spredes gennem blandt andet sociale medier i forhold til den demokratiske debat. Der er altså lagt op til, at kommissionen skal se på falske nyheder og deres betydning for ytringsfriheden og debatten generelt. Altså, hvad er falske nyheder, hvordan identificerer vi det, og hvordan kommer vi problemet til livs? Det regner med, at vi er klogere på, når Ytringsfrihedskommissionen har afsluttet sit arbejde. Min forventning er, at kommissionen er nedsat inden sommerferien, og den har afsluttet sit arbejde inden udgangen af 2018. Jeg håber, at i hvert fald det nu står klart, at jeg fuldt ud anerkender, at der er et problem, som er meget vigtigt, vi tager hånd om. Men vi balancerer også på en knivsæg. Det her synes jeg ikke er noget enkelt spørgsmål. Det er også derfor, jeg møder sig arbejdet i Ytringsfrihedskommissionen. Vi bevæger os omkring kernen af nogle af vores vigtigste demokratiske principper. Og så er det altså vigtigt at agere med grundighed og eftertænksomhed frem for hurtighed. Jeg har forstået det sådan, at spørgeren også primært efterlyser en reaktion mod falske nyheder. Det første spørgsmål, man kan stille sig selv, det er jo, hvordan vi overhovedet definerer falske nyheder. Sidste år havde jeg jo den fornøjelse, at det konservative Folkeparti kunne fejre 100 års fødselsdag. Og i den forbindelse der blev der bragt en kronik i Berlingske. Kronikken havde overskriften Konservatismens mærkelige død. Det ville være en uhyre trist nyhed, synes jeg, hvis det udsagn var sandt. Men det er det heldigvis ikke. Og det kan være, det er muligt, at andre her lokalt der har en anden opfattelse. Men vi præsenterer os jo hele tiden for udsagn, der har en faktisk karakter, men som der alligevel er uenighed om. Jeg tror, at ser på sundhedsområdet, ser vi jo skiften og modstridende opfattelse af, hvad der er godt for os. Klimaområdet er et andet eksempel på, at selv eksperter kan være indbyrdes meget uenige om, hvad der er rigtigt. Ligesom faktuelt korrekte udsagn kan give et forvrænget billede, så kan usande udsagn bruges på mange måder, andre måder end til at vildlede. Det kan være et paradoks, at det kan være som paradoks, eller det kan være i satire. Ekstreme udsagn, der sætter tingene på spidsen, kan bruges til at underbygge det modsatte argument. Jeg tror alle sammen, vi læser Rokokoposten fra tiden til anden. Og selvom der er tale om ekstreme og helt klart faktuelt ukorrekte nyheder, så rummer de jo ofte en sandhed, som netop kommer frem i det ekstreme. Og det synes jeg er et spørgsmål om kontekst. Jeg synes, vi skal passe på, at begrebet falske nyheder ikke misbruges, så det bliver sådan, at så snart man er uenig, så er det en falsk nyhed. Og man kan også stille sig selv det spørgsmål, hvem der vil skulle vurdere, hvad der er falsk og hvad der ikke er.
Og som jeg nævnte tidligere, så ser vi, at selv eksperter inden for samme felt kan være uenige om, hvad der faktuelt er korrekt. Og når det er tilfældet, så stiller det altså umiddelbart endnu større krav til den medarbejder, der skal finde ud af, hvem er eksperterne, der har ret. Så jeg siger ikke, at det ikke kan lade sig gøre at inddele oplysninger i sandt og falsk. Men jeg siger, at det ikke er så lige til at vurdere. Og der er mange forhold, der skal tages med i betragtningen, og jeg tror, vi skal passe på, at vi på den måde ikke smider barnet ud med badevandet. Og det er derfor, det er vigtigt for mig, at vi nu får en ytringsfrihedskommission sammensat af kompetente mennesker, som vil se på problemet. Jeg håber, det kom i hvert fald holdningsmæssigt og besvarelsesmæssigt lidt tættere på og lidt mere uddybende end de to første skriftlige spørgsmål, som Mogens Jensen stillede. Tak til justitsministeren og Mogens Jensen. Ja, tak for svaret, og det vil jeg jo bekræfte, at her kom der jo lidt flere svar end det, vi har fået på skrift. Og det er jeg selvfølgelig glad for, også oplysningerne omkring de overvejelser eller de ting, der sker i EU-kommissionen på det her område. Altså, jeg er jo enig med ministeren i, at det her er ikke, det er ikke nogen let sag, hverken i forhold til at diskutere regulering af internettet, som jo netop består af, at folk har lov til at lægge de ting op nærmest, som man vil, eller i hvert fald gør det. Og der er jo på den måde i den mediemæssige forstand, som vi ellers kender det, jo ikke er en redaktør, der går ind på forhånd og godkender det, der bliver lagt op på nettet. Og det giver jo sine udfordringer. Og selvfølgelig kan der også være en gråzone i forhold til at definere, hvad er en falsk nyhed. Men jeg vil dog også sige, at vi har jo set rigtig, rigtig mange eksempler på noget, som klart har kunne defineret som falske nyheder, for det er jo simpelthen er nyheder, der baseres på udtalelser, som aldrig nogensinde er blevet udtalt. Så noget kan jo selvfølgelig faktatjekkes. Men det, jeg gerne vil spørge ministeren om på baggrund af svaret her, er en række ting. For det første, er ministeren principielt enig i, at vi er nødt til at prøve at gå ind og se på, hvordan vi kan regulere på nettet herunder sociale medier som Facebook i forhold til at sikre, at man altså ikke kan, eller i hvert fald bliver begrænset i sine muligheder for at sprede falske nyheder eller vise noget af det indhold, vi har talt om, selvmordsvideoer, voldtægter og så videre. Er ministeren principielt enig i, at vi er nødt til at gå ind og kigge på det felt? Så er spørgsmålet, hvad vi har mulighed for, men det principielle udgangspunkt, fordi der er nogen, der har den holdning, jamen internet kan man slet ikke røre ved. Det er jo den frie ytringsfrihed, og folk skal bare have lov til at køre derud af. Og der har jeg i hvert fald, og Socialdemokratiet, den holdning, at også på internettet må landets love gælde, og at man ikke bare kan gøre hvad som helst, selvom det foregår på internettet. Så det vil jeg jo godt høre ministerens holdning til. Så vil jeg også høre om, fordi ministeren selv skriver i det skriftlige svar, at man nu vil indhente nærmere oplysninger om de overvejelser, der er gjort i Tyskland i forhold til det her spørgsmål. Har ministeriet så gjort det? Og hvad er det for overvejelser, og hvilke tanker gør ministeren sig om de overvejelser, som man har gjort i Tyskland? Og det handler jo blandt andet om i hvert fald at eventuelt kunne give bøder, så fremt at man, når der konstateres falske nyheder på Facebook, så ikke sørger for at få dem fjernet. Ligesom man jo bruger masser af kræfter på at fjerne bare bryster, eller billeder af bare bryster og sådan noget. Det gør man jo af sig selv. Kunne man så ikke også gøre det i forhold til falske nyheder? Men jeg glæder mig til at høre lidt mere om de her tyske overvejelser, hvad ministerens holdning er til det. Og så det sidste spørgsmål i den her omgang. Det lyder spændende med Ytringsfrihedskommissionen. Og forstod jeg ministeren rigtigt, at man altså i den kommission også vil
arbejde med hele den her problemstilling? Altså det med, hvilken form for regulering skal der være på internettet i forhold til at imødegå de her problemer? Og på hvilken måde, ikke om der er skrevet et kommissorium, på hvilken måde er det skrevet ind i kommissoriet? Det kunne være rigtig fint at få klarhed over. Og er det sådan, at der sidder folk med i kommissionen, som har særlige kompetencer på det område? Det kunne være fint at få at vide. Ja, tak til Mogens Jensen. Og Zenia Stampe tager vi med i den her omgang. Ja, tak for det. Jeg kan godt forstå, at ministeren synes, at det er et svært område at regulere, hvis det er overhovedet muligt, altså Facebook, fordi i det ene øjeblik, så er vi jo sure på Facebook over, de fjerner bare bryster, for eksempel, fordi det lever ikke op til vores forestilling om ytringsfrihed og frisind osv., og i det andet øjeblik, så synes vi ikke, at de fjerner nok, hvis de ikke fjerner trusler osv. Så jeg tror, det er et rigtig svært område. Og derfor har jeg også de seneste år er begyndt at fokusere mere på de nationale medier, hvad vi kan gøre her. Og jeg synes, et af de områder, som jeg selv er optaget af, og der vil jeg så bare gerne stikke en føler ud i forhold til ministeren, det er, om man kan stille krav om, at danske medier, at når de bruger Facebook, så er de også ansvarlige for indholdet. Og selvfølgelig kan man jo ikke straffe en avis, hvis der er nogen, der går ind og skriver en kommentartråd, et eller andet, som er strafbart, men man kunne jo godt kræve, at de her tråde, de bliver modereret aktivt. Og hvis der er strafbart indhold, så er der krav om, at det skal fjernes inden for et vist antal timer, ellers så er det mediet, der bliver stillet til ansvar. Det er i hvert fald en af de veje, som vi er interesseret i at gå, fordi jeg tror, at hele Facebook-sporet bliver rigtig svært at forfølge. Og det er meget velkendt jo med, at vi så vi indfører en regulering, som så åbner for for en censur, som vi ikke bryder os om på nogle andre områder. Så det er det ene spørgsmål, det er, kunne man arbejde ned ad det spor, hvor man altså stiller danske medier til ansvar, også for de tråde, som de modererer på Facebook. Så er der spørgsmål omkring mediestøtte, et spørgsmål, som både Mogens Jensen og jeg har stillet til kulturministeren, og vi har fået det svar, jeg tror ikke, vi har fået flere efterfølgende, at hun kigger på muligheden for at stille krav til medier, der får mediestøtte, om at de lever op til medieansvarsloven. Der vil jeg bare gerne høre, om det er noget, Justitsministeriet også har arbejdet med, fordi jeg ved, der har været nogle vanskeligheder, sådan noget med EU-støtte, der skulle være en forhindring i den forbindelse, og jeg helt, hvis det ikke er noget, I kan svare på stående fod, er det helt acceptabelt, for det er ikke noget, jeg har været forberedt på, så jeg prøver slet ikke at hænge ud eller fange på et forkert ben. Det er bare, hvis det er noget, I har snakket om, så om vi kunne komme ind på det. Og så den sidste ting. Jeg må indrømme, jeg har ikke overblik over medieansvarsloven, men der er et eller andet, der siger mig, at i den her tidsalder, hvor det jo ikke kun er den redaktionelle linje, men jo også er det store spor, der følger, altså debatsporet, om det så er på Facebook eller medier. Det er ikke mit indtryk, at det er så tæt reguleret medieansvarsloven. Og måske er det ikke noget, ministeren skal svare på, men bare sådan en føle, om det kunne være et område, vi kunne kigge på, om der er behov for, at man får opdateret medieansvarsloven, så man altså også tager højde for en virkelighed, som er helt anderledes end den, som var udgangspunktet for den medieansvarslov, vi har. Og det er nogle lidt løse overvejelser, nogle føler, og jeg er helt med på, hvis ministeren ikke kan svare på det hele. Tak til Zenia Stampe, og værsgo til ministeren. Tak for det. Jamen, jeg tror egentlig, bare sådan en generel indledning, der har jo til alle tider været fake news, og det er jo en kamp, vi skal kæmpe i fællesskab hele tiden. Jeg tror, en af de bedste steder at kæmpe, det starter med, at vi har en veluddannet befolkning, og vi har en befolkning, der faktisk er i stand til at have en kritisk sans. Jeg synes faktisk, i Danmark, når der popper noget op, så er nogen, der skal til at helt vildt gå ud af en tangent, så synes jeg faktisk både
borgere og journalister og andre medier ret gode til at og sådan sortere i det her. Det synes jeg faktisk, man er. Jeg tror heller ikke, der findes en dansk lærer i overbygningen i den danske folkeskole, der ikke sørger for, når man har om medier og undervise eleverne i, det har en kritisk sans til, hvad det er, man ser. Altså ikke fordi, at det er løsningen, man siger. Det, jeg synes dog, det er vigtigt sådan at have den der indflyvning til, at noget af det, der faktisk er allervigtigst, det tror jeg, vi er godt oplyste og godt uddannet som befolkning. Det er det bedste værn mod det. Og det er som ikke for at skal nok komme til den besvarelse af spørgsmålet. Det er sådan mere en generel betragtning. Jeg synes faktisk, det er ret, væsentligt. Så spørger Mons Jensen til, om jeg sådan, jeg forstod det sådan, om jeg principielt er enig. Ja, jeg er principielt enig, at vi har noget, en gråzone her, vi har noget at kigge på. Vi har noget her, der ikke er, som det skal være. Jeg har ikke lige løsning på det, for at være helt ærlig. Men jeg er enig i, at der er et eller andet her, vi er nødt til at kigge på. Vi har jo taget skridtet omkring det at kunne blokere nogle hjemmesider for særligt indhold. Vi er nødt til at fortsætte den her dialog om, hvordan er det, vi kan sætte nogle grænser for, hvad der bliver lagt ud, hvad der bliver delt. Altså et eller andet sted skal der altså være en kant. Omkring tyskerne, så vil jeg sige, at lige nu, altså vi er så langt, at den tyske justitsminister har fremlagt et lovforslag, som strafbart indhold på sociale medier skal slettes. Og så vidt jeg udenbart har forstået, så kan falske nyheder i den forbindelse være strafbare, hvis nyheden for eksempel udgør bagvaskelse eller æreskrænkelse. Også forstået det sådan, at lovforslaget indeholder et forslag om at forpligte virksomheder til at indføre interne procedurer og standarder for sletning af indhold og stille en transparent klagevej til rådighed for brugerne. Det lovforslag er ikke vedtaget endnu, så hvad den skæbne er, ved jeg ikke, men det er noget, vi holder øje med, og vi er sådan nok kigget til Tyskland og set, lad os nu lige se, hvor det her ender. Hvad er det for en debat, man har? Hvad er det for en lovgivning, det ender ud med? Og så må vi jo tage en diskussion efterfølgende. Jeg kan ikke her i det redegøre yderligere detaljer for det tyske lovforslag, men jeg kan gerne, når lovforslaget er vedtaget, kunne jeg jo starte med at sende en skriftlig orientering til udvalget her om, hvad det går ud på, hvad der kommer ud af det. Hvis det går interesse, så kan vi jo tage en drøftelse derfra, hvis der var inspiration i det tyske. Så omkring Ytringsfrihedskommissionen. Debatten foregår lige nu i kredsen af de partier, der indgik den aftale omkring hadprædikanter osv. Så VS, DF og K, og så SF tilsluttet sig, har i hvert fald lige nu ved at lægge sidste hånd på et kommissorium. Og også, der blandt andet skal også kigge på de sociale medier. Partierne har også kommet med indspark til, hvem kunne være gode at have siddende i sådan en kommission. Og det skal vi jo så lige have. Det vigtigste er jo, at vi har en balance i sådan en kommission, så vi får alle synspunkter repræsenteret. Hvor vi kigger, der er nogen her, der måske siger noget, som vi tænker, det er den rigtige vej. Vi skal jo i hvert fald også sikre os, der sidder noget i den kommission, hvor vi umiddelbart selv tænker, han eller hun tænker i hvert fald fuldstændig modsat af, hvad jeg gør. Og det er, altså, der er simpelthen meget, meget afgørende, at vi får en fuldstændig bred sammensætning af den kommission. Så det er vi i gang med, og den kommer også til at beskæftige sig med sociale medier. Så til Zenia Stampe. Først omkring mediestøtten, der ved jeg, at vi over i vores hus også er ved at kigge på nogle muligheder. Jeg kan ikke sige mere om det, for det ved jeg ikke. Jeg har bare lige fået bekræftet, at vi kigger på det. Jeg vil så lige spændt undersøge, hvad vi kigger på. Men vi er ved at kigge på noget i den retning. Vi er i hvert fald inde i et arbejde. Omkring det med trådene. Altså, hvis danske medier lægger noget op, det er det, jeg hører, der siger. Medieansvarslovens ansvarssystem, det er jo, at de egentlige nyhedsmediers organisation, altså det her med en redaktør, og der er foretaget en selvstændig bearbejdning af stoffet.
Det fremgår af forarbejder til loven, der skal være tale om envejskommunikation. Og kun i de tilfælde, hvor man ikke, altså hvor modtageren ikke kan påvirke produktet, så er der mulighed for at placere ansvaret hos bestemte personer. Så det tror jeg i hvert fald, hvis vi skal videre den vej, så er det noget, vi skal kigge lidt mere ind i og diskutere. Jeg kan egentlig godt sådan helt personligt, uden at sådan har jeg jo befriet fuldstændig fra juridisk viden. Det er altid rart nogle gange, når man sidder i det ministerium, jeg sidder i, fordi så siger man bare nogle gange, hvad man tænker. At jeg kan egentlig godt følge tanken om, at hvis man bare som medie med en ansvars havende redaktør bare lægger en hvilken som helst tråd op, uden at forholde sig til, hvad er det egentlig, der er værdi i den. Det er da problematisk. Men det synes jeg er værd. Det synes jeg er en drøftelse. Det er en drøftelse værd. Hvordan det er juridisk spiller ind i forhold til, hvis det er Facebook, der hører til i et andet land, og reglerne omkring det i forhold til danske medier og sådan noget, det kan jeg ikke. Men jeg kan godt prøve. Jeg kan godt prøve skriftligt at komme med et bud på, hvordan den fordeling er, eller hvor rammerne er for det der. Det vil jeg sådan set gerne. Jeg tror ikke, jeg kan sådan mundtligt her komme det meget nærmere, så skal vi helt ærlig. Tak til ministeren. Der er tre på nu, og jeg skal lige rette en forsømmelse. Vi har aftalt med ministeren, der er en bagkant til klokken 9, så det skal vi sådan lige forsøge at ramme. Men først Mogens Jensen. Tak for det, og tak til ministeren, synes jeg, nu også for en god dialog om det her. Altså, jeg er jo helt enig i, at et af de bedste våben mod falske nyheder og spredningen af det, og i det hele taget i forhold til at kunne forholde sig til den mediestrøm, der vælter ind over os alle sammen, det er jo, at man bliver bevidst om det, og at vi på alle mulige måder forsøger at skabe et oplyst samfund og oplyste borgere, og det starter selvfølgelig med vores børn og i skolen og alt det her. Og det tror jeg endda, man i de her tider skal lægge endnu mere vægt på, så det er jeg meget enig i. Problemet med, ministeren siger, at der jo altid har været falske nyheder, og det er jo også rigtigt. Altså, problemet er jo blot, at når de først kommer ud på de sociale medier, så bliver det jo spredt med lynets hast og er svært at få inddæmmet igen eller for aflivet, når de først er derude. Og jeg er også enig med ministeren i, at vi jo på flere forskellige måder nu forsøger, det har jeg også selv og Socialdemokratiet taget aktivt del i, at forsøge at bekæmpe den kriminalitet, der jo også foregår via internettet. Ministeren nævnte nu muligheden for at blokere terrorsider, der er jo også lige vedtaget, også med regeringens deltagelse, et beslutningsforslag, der handler om, hvordan dæmmer vi op for piratkopiering og den kriminalitet, der foregår på det område. Så vi er jo på vej derudaf, og jeg forstår fuldstændig, at ministeren ikke kan sige præcis, hvad er det, vi skal gøre her og nu. Det, der har været formålet med det her samråd, var sådan set også at få en dialog i gang, der kunne føre til noget fælles arbejde på det her område. For jeg tror, vi er mange, der er interesseret i det. Så vil jeg gerne sige omkring det tyske lovforslag. Jeg synes jo, det ville være fint, hvis ministeren ville sende over den viden, man har nu, om hvad er lovforslagets indhold, at vi ikke behøver at vente på, at det bliver vedtaget. Det kan være, at det ikke bliver vedtaget, men det kan jo være, at der også er ting allerede i det, som kunne føre frem til noget, vi kunne bruge her. Men må jeg ikke spørge, og det er jo mere ude i noget juristeri, som ministeren måske ikke kan svare på nu og her, men så kunne det komme over et skriftligt svar. Jamen, hvis der er strafbart indhold på sociale medier, og medierne ikke har hjemsted i Tyskland, kan tysk lov så gælde? Altså, fordi det synes jeg er lidt afgørende her. Altså, hvis vi vedtager en dansk lov som den tyske, og at det pågældende medie så kan sige, at vi har sådan set hjemsted et andet sted, så derfor behøver vi ikke. Altså, hvordan
lige præcis forholder det sig juridisk? Fordi det er jo i hvert fald interessant, også i forhold til, kan vi gøre noget nationalt her, eller er vi nødt til at skære ind måske og sige, at her skal der EU-lovgivning til, fordi for at få det til at virke. Så vil jeg også i den sammenhæng gerne spørge ind til, om ministeren vil tage yderligere initiativer i EU-sammenhæng, altså over i forhold til EU-kommissionen, rejse spørgsmålet. For jeg forstår jo, at som ministeren svarer her, og det ville jo også være godt at få på skrift det her med, hvad er det egentlig kommissionen har gjort indtil nu. Og jeg forstår ligesom, at man lavede en frivillig aftale med nogle af de sociale medier omkring det her. Vil ministeren presse på for, at man ligesom fortsætter den diskussion i kommissionen i forhold til, hvordan vi takler den her problemstilling, måske foreslå, at der nedsættes en eller anden form for fælles taskforce eller arbejdsgruppe, der arbejder videre med problemstillingen, eller hvordan forestiller ministeren sig sådan, at man kan køre videre i EU-sporet af det her. Så i forhold til kommissionen, igen lige for at få altså ytringsfrihedskommissionen, som ministeren vil nedsætte. Altså, jeg er jo meget interesseret i, altså, hvor meget af den her problemstilling, der bliver taklet der. Og jeg hører jo ministeren sige, jamen, de sociale medier er med. Men er det så særligt i relation til terrorbekæmpelse, eller er det mere på den brede dagsorden, vi taler om her, med hvordan vi og hvad vi kan gøre i forhold til at sikre mere bredt, at uønsket indhold på nettet, og måske også ulovligt indhold på nettet, ikke bliver spredt. Og så vil jeg bare sige til sidst omkring mediestøtte, for jeg tror også, vi er helt enige der, at vi mener jo, at det bør være en forudsætning for, at man kan få mediestøtte, at man er tilmeldt pressenævnet, og dermed underlagt medieansvarsloven, og det håber vi på, at vi kan få forhandlet igennem i forbindelse med næste mediestøtteforlig. Søren Søndergaard kom med i den her omgang. Jo, tak til spørgeren og tak til ministeren for at få mulighed for at få en dialog om det her emne. Det er jo vigtigt. Altså, jeg forstår sådan set godt ministerens betænkeligheder i forhold til medieansvarsloven, ikke? Altså, sådan det oplagte modstilling, det ville jo være, at man gav postvæsenet ansvar for, hvad der blev transporteret via i de breve, der blev sendt ud, ikke? Og så er det alligevel ikke helt det samme, og det kommer lidt tættere på, at de har et ansvar, for de går jo ind og redigerer osv., men der er mange problemer ved det. Men noget, man jo i hvert fald kunne overveje, det var at give bedre muligheder for at forfølge de personer, der bevidst lægger forkerte oplysninger på nettet. Hvor et af de store problemer, det er, at det er jo noget, der sker ofte med henblik på at tjene penge, fordi klik på nettet er penge. Og vi havde jo en sag for nylig, i hvert fald i mit parti, med vores udlændingeordfører Johannes Schmidt Nielsen, som blev erklæret død. Og det var jo, altså det var en rent fiktiv historie, men der var jo mange 10.000 og måske 100.000 vis af mennesker, der gik ind og lige klikkede, hvilket genererede en enorm gevinst til ham, den idiot, der sad nede i Tyskland, det var en dansker i øvrigt, og havde oprettet sådan en hjemmeside derude, eller en, jeg ved ikke, om det var hjemmeside af Facebook, men der udelukkende betjente sig ved hjælp af falske nyheder for at få de klik og kunne sælge det. Ikke? Og der kunne man jo godt tænke i at gøre det klare i loven, altså forbyde det klare i loven. Man kunne godt tænke i muligheder for bedre muligheder for fri proces. Man kunne godt tænke i muligheder for langt større erstatninger. Hvad de erstatninger skal gå til, det kan man så diskutere. De behøver jo ikke nødvendigvis at gå til personen. Men man kan jo godt tænke, hvordan man simpelthen meget mere kan komme efter de personer. Altså personer, som helt bevidst med det formål at tjene penge, bringer en nyhed, som er grebet ud af den blå luft, er fuldstændig falsk. Den slags mennesker bør jo selvfølgelig, altså i hvert fald økonomisk, forfølges helt ned i helvede. Ikke?
Og der tænker jeg, er det noget, der kunne indgå i ministeriets overvejelser om noget, man kunne bygge på, eller mener man, at det, der er nu, er helt tilfredsstillende? Jeg ved i hvert fald fra den konkrete sag, at det var ikke helt så enkelt bare lige at gå til bide der, vel? Så det er et spørgsmål. Den anden ting, jeg vil spørge om, det er, at nu har Mogens Jensen nævnt EU mange gange, og det er fint, og kan man lave fælles lovgivning, man kan blive enige om i EU, så ganske strålende. Men Danmark får jo formandsposten for Europarådet her senere i år, og Europarådet, udover det omfatter mange flere lande end EU, har jo også på en lang række områder været trendsetter, netop når vi snakker om konventioner. Og vi ved jo godt, hvordan det system fungerer. Det fungerer mere langsomt, og det er ikke lovgivning, man beslutter. Det er konventioner, man tilslutter sig, og folk kan lade være med at tilslutte sig konventionerne osv. Men når de så har tilsluttet sig konventionerne, så er der trods alt en domstol, der dømmer, hvis man overtræder dem, altså den europæiske menneskerettighedsdomstol. Så jeg synes måske også, det var en idé at overveje, også for at få en række lande med, som ikke er i EU, at man kiggede på det her spørgsmål i Europarådet. Jeg er sikker på, at man allerede har kigget på det i Europarådet faktisk, og har et eller andet, men bygger videre på det i forlængelse af den udvikling, som foregår. Så derfor et spørgsmål til ministeren. Ikke om ministeren vil gøre det, men om ministeren vil overveje, at det bliver gjort, og måske melde tilbage om, hvilke muligheder man kunne se i forbindelse med det danske formandskab for at tage et initiativ. Tak. Så er det ministerens tur. Værsgo. Tak for det. Først til Mogens Jensen. Altså, alt det omkring lovforslagets indhold i Tyskland, og det sætter vi over. Og de spørgsmål, du stiller omkring, hvad vil det så betyde i forhold, hvis man nu vedtager det, og tysk lov, i forhold til, hvad kan man, og så videre. Det laver vi lige en juridisk vurdering af dem, der kan skrive sådan en, og sende over. Jeg kan sige omkring det samarbejde i EU-sammenhæng, vi kan jo gøre det, at det er også det, jeg hørte, der blev spurgt om vi lige kunne sende over lidt mere om, hvad er det egentlig for en aftale, der er lavet med EU-kommissionen og de her virksomheder. Det gør vi. Det gør vi på den måde. Omkring ytringsfrihedskommissionen, altså, der går vi simpelthen direkte ind i kommissoriet og adresserer det. Altså, det er klart, det kommer til at handle om meget andet end det her, selvfølgelig. Men vi kommer til at gå ind og adressere, at vi kigger på altså sociale medier og hvad det gør, hvilke muligheder det er for borgerne, og så også de spørgsmål, der rejser omkring fake news, og hvor falske nyheder spredes gennem sociale medier i forhold til den demokratiske debat. Det er skrevet ind som en del af det. Så det er ikke bare med terror og sådan noget. Det er sådan bredt. Egentlig, hvad er udfordringen med fake news omkring det at have en åben demokratisk debat i forhold til, hvad er det for nogle sten, der bliver smidt i maskineriet her? Nu sker der mange ting over i ministeriet, så jeg må sige, jeg er lige nu usikker på, om vi har fået endelig tilbagemelding fra partierne på kommissionen her, eller vi lige mangler et. Men vi har sådan haft en, vi har haft et dialog om det. Jeg tror, den er sådan ved at være der. Ja. Så var der omkring. Ja, Søren Søndergaard. Jeg vil først starte med at sige, at indledningen af det, som du siger, det er sådan set rigtig enig i. Altså det er jo helt grotesk, at nogen kan sidde og tjene penge på bare bevidst at skrive noget, der er løgn. Altså, det synes jeg er usmageligt og farligt. Og det vil jeg gerne være med til at kigge nærmere på. Vi har også ved at forberede noget, hvor vi kigger på, og når du kigger på danske medier, altså for eksempel passer bødeniveau i forhold til det, du tjener, hvis du hænger nogle mennesker ud. Altså, hvis du hænger nogen ud og får en bøde på 25.000, men har tjent 2 millioner, fordi det var en god historie.
Altså det er vi da nødt til at kigge på. Altså det kigger vi aktivt på, for det er simpelthen, det tror jeg forarver de fleste, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det første, du nævner her, det kommer vi til at kigge nærmere på. Fordi nu er det jo et helt grotesk eksempel, det du giver der. På alle måder usmageligt. Så det vil vi godt lige have lov at bruge lidt ud. Men jeg kan sige, at på den anden del af det her med herhjemme, har vi også haft en snak om, hvordan skal bøder stå i mål med det, du tjener og sådan noget. Norge har nogle ret skrappe regler på det område. Der, ikke? Nu får vi se, hvad vi lader os inspirere af. Vi har ikke et endeligt udspil på det, men det er noget, vi drøfter i regeringen i et udspil på det område. Omkring Europarådet, der må bare være ærlig at sige, altså vi er jo i gang med at... Den helt store sag, når vi får formandskabet, det bliver jo at se på den europæiske menneskerettighedsdomstols mere dynamiske fortolkning. Det tror jeg ikke er nogen hemmelighed, at det er det, vi kigger på. Men derover er der en lang række ting. Der er regeringen jo ved at gøre sin stilling op, hvad der er med. Og nu er Søren Søndergaard kommet med et forslag. Jeg tror ikke, jeg kan afgive ret mange løfter om det lige i dag. Zenia Stampe. Jeg vil gerne kvittere for den gode dialog. Jeg synes, det er et rigtig fint samråd, som er meget dialogorienteret. Det er jeg glad for. Og så vil jeg bare lige forklare lidt nærmere, hvad det var, der var min tanke, sådan så I lige kan få det med og helt klar på, hvad det er, jeg taler om, når jeg snakker om de der troede. Det er jo fordi, jeg synes, der er sådan et juridisk tomrum, at en avis har jo selvfølgelig ansvar for de artikler, avisen producerer, eller mediet producerer. Jo, også når de bliver lagt op på Facebook. Jeg går også ud fra, at aviser har et ansvar for, hvilke læserbrev de trykker. Altså, man kan ikke trykke noget, som er strafbart. Men alt det, der ligger i debattråd, altså det er ikke mere end på måneder siden, der var en mand, der blev dømt for at have sagt, at han ville skyde mig, og det skrev han på Berlingskes, enten var det deres hjemmeside eller Facebook-tråd. Og det er jo bare der, hvor min retsfølelse bliver krænket en lille smule. Jeg tænker, hvorfor er det, de ikke har noget ansvar der? Og så kan vi selvfølgelig snakke en masse om Facebook, og det kunne være dejligt, hvis Facebook også havde et ansvar, men det tror jeg er en rigtig svær vej at forfølge, og man kunne måske starte med, at de medier, og måske endda de medier, der får mediestøtte, at de i det mindste stilles til ansvar for de tråde, som ligger på deres sider. Og altså ikke kun det indhold, de lægger ud, men også den debat, som kommer i kølvandet og i deres egne debattråd. Og når jeg også går efter det, så er det jo fordi, det er en dialog, jeg har haft med flere aviser, som siger, at vi har slet ikke overskud til at moderere alle de tråde, der er. Og det synes jeg simpelthen er en dårlig undskyldning. Og så ser man gennem fingre med, at der ligger trusler, fordi man har ikke ressourcer og mandskab til at moderere. Så siger jeg jo til de medier, så må I lade være med at lægge så meget ud, hvis I ikke kan sørge for at moderere det og undgå, at der ligger strafbart indhold. Så det er det spor, hvis I forstår, hvad det er, mener, at jeg godt kunne tænke mig blive undersøgt, om det var muligt at stille den til ansvar. Det synes jeg altså godt, man kan gøre, uden at det er en stor krænkelse af ytringsfriheden. Vi taler jo ikke censur af... eller almindelig begrænsning af en offentlig debat. Vi taler udelukkende om ytringer, som er strafbare, som er en overtrædelse af straffeloven, at der også på en eller anden måde påviler medierne et ansvar, når de lægger platform til det og helt åbenlyst ikke modererer og fjerner indholdet. Tak til Zenia Stampe. Så har jeg sat mig selv på. Jeg vil også gerne sige tak til ministeren for, skal vi sige, indstillingen på at tage en åben dialog om det her. Jeg tror, vi alle sammen har det sådan, de her sociale medier på den ene side rummer en masse gode elementer. Vi kan bruge det rigtig spændende og rigtig godt, rigtig anvendt, men vi bliver bare nødt til at se i øjnene, at i hænderne på de forkerte og de forkerte interesser, så er det også en trussel mod ikke mindst de værdier, som ligger til grund for, skal vi sige, den vestlige verdens demokratier og så videre med vores tilgang til ytringsfrihed og alle mulige andre af de gode elementer, som vi nu har prist her ved Grundlovsdag. Så hvis vi siger, de internationale instrumenter, ministeren lægger op til at tage i brug, skal jo matche, at vi står over for nogle globale spillere, som ofte har en meget anonym fremtrædelsesform, som er svære at håndtere. Så jeg vil da sådan stilfærdigt opfordre ministeren til at få dannet så stærkt et hold med en international baggrund,
for dels den der økonomiske kriminalitet, men også i hænderne på de forkerte styrer, som forsøger at styre en dagsorden. Vi har jo set det i forhold til det amerikanske valg, hvor andre landes interesser er gået ind i det amerikanske valg, at det skal vi jo også på en eller anden måde kunne gøre gældende i forhold til at komme efter nogle af de her store spillere på banen. Og det beder jeg ministeren om, og sådan flimre lidt over, hvordan får vi dannet det stærkest mulige hold i forhold til at kunne håndtere de her globale spillere, som jo ofte har et anonymt skær over sig. Mogens Jensen får lov at vente til næste omgang. Er det i orden? Ja, først til Senja. Jeg hørte mest dit indlæg som en præcisering af, hvad det egentlig er, du gerne vil. Fordi jeg kan godt... Altså det, nu kan vi jo starte lige på at redegøre for, hvad det gælder i dag, og hvor er det, gråzonerne er, og så må vi jo se på, hvad det er. Altså det er fordi, det er jo lidt svært for mig at lige at love for meget her, hvad det der angår, men jeg vil gerne kigge på det, for jeg kan godt forstå, altså det du siger, det er jo et eller andet sted absurd, at man har et ansvar som medie, og så har man et eller andet sted, hvor man kan kommentere på det, hvor alt bare er. Altså hvor intet ansvar er, hvor man kan... Der er selvfølgelig stadigvæk, altså lovgivningen gælder de mennesker, hvad de siger og gør, der gælder lovgivningen stadigvæk, altså trods alt. Altså, man må ikke tro med at slå nogen ihjel. Altså, det er dog ulovligt. Men jeg er helt med på tanken bag det. Jeg har også nogle gange tænkt, eller sågar kender nogen, der henvendte sig til en bestemt medie og spurgt, er der ingen redaktør på den her side? Altså, fordi, men der kan være forskellige holdninger. Men det får vi lige boret ud i første omgang, tror jeg. Og så overlader det jo rigtigt. Altså jeg er jo helt enig, at nu tager du den sådan også meget bredt op og siger, hvad er det egentlig for en udfordring, vi står med generelt? Fordi når vi gælder hele cyberkriminaliteten, så kan vi jo bare se, at mens vi har noget overordnet set i Danmark som land, der kan vi jo se, at kriminaliteten på mange områder er faldende. Områder er faldende, men når det gælder cyberkriminaliteten, så går den jo bare... voldsomt op. Det er også derfor, at vi jo... kommer vi godt nok lidt uden for samrådet her, men det er også derfor, at hos politiet er der jo simpelthen gearet op på de der enheder, der arbejder med cyberkriminalitet, fordi vi kan bare se, at det er en kæmpe udfordring. Og så tager jeg til mig det, du siger med, hvordan er det, vi samler stærkest muligt. Altså, det er jo sådan nogle overvejelser her om, hvordan er det, vi internationalt også samarbejder. Ligesom vi har kommissionen, der prøver at lave nogle aftaler, hvordan er det også, vi kan i fællesskab gøre noget. Jeg synes, det er umådeligt svært, fordi vi hele tiden står på den knivsæk, men vi ønsker jo mest mulig information og demokrati og fri debat, samtidig med, at vi også alle sammen nogle gange tænker, at nu må der være en grænse. Det er jo det skisme, vi står i. Det tror jeg er vigtigt at være opmærksom på, men jeg synes det er hele tiden en balance, hvor vi står, og en balance, en knivsæk, vi bevæger os på med de sociale medier. Jeg tror også, at vi skal gøre noget for at værne om det her, men det er jo sådan noget, det er ikke sådan lovgivningsmæssigt, det er sådan noget holdningsmæssigt, at vi arbejder lidt hver især for en god tone på nettet, at vi har en samtale, en demokratisk samtale, nu bliver måske sådan lidt langhåret, men demokratisk samtale om, hvordan det er, vi bevarer vores demokrati bedst muligt. Fordi hvis det bare handler om, hvordan kan man svine folk mest til, ja, så sker der jo, og så er nogen som os på et tidspunkt, så trækker man sig over fra de her medier, og så opnår man det modsatte af, hvad der er meningen, nemlig den gode dialog. Jeg synes jo, de sociale medier er fantastiske. Hold op, hvor er der mange borgere, der skriver til os alle sammen, går ud fra omkring nogle problemstillinger, som man måske aldrig har hørt om, hvis de skulle have sendt et officielt brev til et ministerium. Jeg synes det er, på den måde synes jeg, det er fantastisk, og så er det så rigtigt. Hvis der er for mange, der kommer over, så er det jo det, at så trækker politikeren sig. Og det kan blive sådan... Det er sådan et helt dagsseminar om det her, vi kunne tale om det, fordi jeg synes jo faktisk, det indeholder nogle ret vigtige emner. Mogens Jensen er den sidste der på, og satser vi på at corona af. Jamen, jeg vil sige tak til ministeren, synes for en god dialog og fælles erkendelse af problemet, men sådan set også vilje til at prøve
at gå ind og gøre, hvad vi kan for at undgå de utilsigtede virkninger af nettet i forhold til netop at kunne nyde de gode sider af nettet og tjenester som Facebook. Det jeg sådan noterer er jo, at ministeren for det første jo her har oplyst, at arbejdet med det altså også vil blive lagt ind i Ytringsfrihedskommissionens arbejde. Der ser jeg så frem til at se, hvordan det så udmønter sig i kommissoriet, og kan vi på nogen måde nå at give det råd og idéer med på vejen, gør vi selvfølgelig gerne det. Jeg skal selvfølgelig nok tale med min egen retsordfører om det, fordi det ved jeg i hvert fald, at vi er fuldstændig enige om. Så har ministeren ligesom sagt, at nu oversender man, hvad man ved om tysk, det tyske initiativ. Og det ville være fint, om man havde mulighed for at rundspørge, fordi nu kender vi kun til det tyske initiativ, fordi jeg tilfældigvis har været omtalt i danske medier. Men hvis der er en mulighed for at rundspørge i EU-kredsen, om der er andre lande, der har initiativer undervejs på det her område, altså simpelthen ved at spørge i ministerierne, synes jeg, det vil være meget hjælpsomt også for at få et overblik og også få inspiration til arbejdet. Så det håber jeg måske, ministeren også vil gøre. Og så endelig forstod jeg det også sådan, at det arbejde, der pågår i EU-kommissionen, der vil ministeren også være proaktiv og skubbe på i forhold til, at man ligesom fortsætter med at have det som et stærkt indholdsindsats i forhold til kommissionens arbejde. Og så vil jeg jo bare lægge op til, at vi måske, når vi nu får de her svar ind, og der er gået lidt tid måske igen, kunne mødes, og så drøfte, hvor langt er vi kommet, og giver de oplysninger, vi har fået, anledning til fælles overvejelser om initiativer. Og det kunne jo endda være i et fælles samråd, måske med retsudvalget. Men tak for samrådet. Ja, giver det ministeren anledning til at runde af? Nej. Jeg skal bare sige, at vi tager lige en overvejelse om, at vi laver nogle samlede spørgsmål, som vi sender frem herfra, så vi også er sikre på, at vi har fået det dækket ind. Og jeg tror også, I har noteret det, der er givet løfte om. Så tak for fremmødet til ministeren.